Godmorgen. Så er jeg stået op. Den er lige ved at være 8. Jeg har lavet sådan en engelsk video. Lige et par minutter i 8. 5 minutter i 8. Så det er bare med at komme op. Så tirsdag dag og min førtidspension kommer i morgen. Så der er ikke lang tid til med. Så skal lige have et par kugler med. Så jeg tror, jeg gør det, som jeg tænkte på, at betale regninger på torsdag, de der afdrag, aflønner. Så er der nogle penge til rådighed på mit kassekredit igen lørdag. Så kan jeg hente lidt cola lørdag, lidt brød og lidt brosteg lørdag, så der får lidt på siden. Så beholder der 1400 kroner tilbage, og så beholder de der kontanter i banken. Så der er lidt penge i banken også. Så der ikke er 0 kroner. Jeg mener, det er bedre, at jeg tømmer den ene kasket lidt. Og så har lidt penge i banken også. Men så er der så to andre kasker. En shopkredit med kassekredit, jeg ikke bruger penge af, de går så ned, så jeg kan ikke få alle tre krediter ned nu. Der er jo to kassekredit, så jeg bruger det, som jeg kalder kassekredit 2, så. Så, men der er den der kassekredit 1 nu, der er 1500 kroner på den. Det sidder jo også et afdrag ind, der kommer over 1000, så kommer til at stå 2500 på den. Fra på lørdag der, så er der lidt over 1000 kroner på den, der er tom nu, som jeg går brugt. Min shopkredit har jeg ikke brugt noget på den her måned, så der er lidt økonomisk forbedring, fordi der er ikke brugt penge på min shopkredit. Men det afdrag, det falder ikke, det er det samme alle 18 måneder igennem, desværre. Så, men når det afdrag er væk, så har jeg jo så 1500 kroner mere måned. Det er den shopkredit, jeg købte harddisk. Vi skal prøve at købe de ting, jeg skal bruge. Prøve at købe dem fra mine kontanter og mine YouTube-penge. Det der harddisk, jeg skal bruge, og de enkelte nye ting, jeg skal bruge, og hukommelseskort og sådan noget. Og også hvis jeg skal have et nyt kamera til 2.500 snit her. Et Osmo Action 3. version koster 6.600 kroner. Sådan et her koster 2.600 i en 3. version. Så det er det gamle første. Så det går bare lige at skulle overveje lige at få købt sådan et, når jeg går og laver så meget video, fordi man kan ikke optage sådan noget her om igen. Så nu så gør det, at min førtidspension kommer i morgen onsdag. Så bliver der betalt lidt penge, fordi jeg har noget af mit mobilabonnement og to afdrag bliver trukket samme dag, jeg får penge på min MobilePay, så der skal faktisk. Og derfor bliver der så overført nogle penge automatisk. Men det kan det sådan set ikke, fordi når der er 0 kroner, kan der ikke blive overført noget. Det er fordi nogle gange, den der automatiske overførsel, jeg laver, den kører for skudt. For eksempel dem skulle så forsøgt overføre i dag, at der ikke kommer nogen penge. Så jeg blev nødt til at afvise, det havde jeg ikke engang set, nødt til at afvise, at sådan en automatisk overførsel i slutningen af hver måned. Men nogle gange, så gør den det ikke rigtigt. Det gør den den 30. Så det 30. er ikke den slutning af måneden, skulle så overføre den 31. Det gør den så ikke mange gange på september. I januar, så man begynder at forsøge at overføre penge. Den 30. når der ikke er nogen penge, så kan den jo ikke, så bliver min regning jo afvist. Ja. Så jeg skal have nogle penge i banken også til brug så store ting. Fordi jeg har sådan en automatisk overførsel til min lønkonto, jeg bruger til husholdning, så hvor der også bliver trukket regninger, der bliver trukket tre ting på den. Så
Så det, men det er jo fint nok, hvis bare to af mine kredit, altså der er nogle ekstra penge fra juni, er der 1700 ekstra med min kasse, min subkredit tager til 1500. Så der er så kun 200 ekstra. Så, men det betyder så også, at jeg har kun 1200 kroner næste måned, jamen, så har jeg så 1400. Så, men det er ikke noget, der sådan rigtigt ændrer mit liv. Altså, det ændrer noget, hvis jeg havde stedet på 1200, og jeg havde 3000 kroner. Det vil ændre noget i hvert fald. Så det er ikke nok penge nu, synes jeg, så jeg kan undgå at bruge på mit kæmpe. Jeg vil have nogle kontanter i banken også. Jeg kan ikke bare have 0 kroner i banken. For de der kassekredit, de kan altså lukke lige pludselig. Så jeg tror hellere, jeg vil beholde de der kasse, de rester af kontanter, der er tilbage af mit førtidspension. Jeg vil beholde dem i banken. Så vil jeg hellere tømme den ene kassekredit. Og så koncentrerer jeg mig om at få min subkredit ned. Og helst også den anden kassekredit på den ned også, fordi når jeg ikke bruger på den anden kassekredit hele næste måned, så falder afdraget på den anden jo. Så er der så kun én kassekredit, der falder 50-60 kroner eller så. Men det er jo også nok, hvis jeg får 50-60 kroner mere om måneden på den ene. Det er jo så 500 kroner på 10 måneder eller så. Og så de måneder, hvor jeg har nogle ekstra penge, for eksempel jeg har over 2.000 om måneden, så kan jeg så forsøge helt. For eksempel fra september. September har jeg sådan en måned, hvor der ikke er, jeg har 4 måneder om året, hvor der ikke er elregning og bredbånd. Så de 4 måneder om året kan jeg så forsøge helt at være med at bruge penge på kassekreditten. Men det er så de måneder også, hvor det er bedst. Jeg køber sådan en ekstern harddisk. Så altså lige om lidt vil jeg gå i gang og læse om romerriget og så. Altså jeg har ikke penge til noget hele juni, jeg kan hverken rejse eller noget som helst, så jeg tænkte mig bare at sidde her og læse om et eller andet. Jeg vil læse om historien med romerriget. Så vil jeg læse om romersk republik og romerhalløj. Det kan nemt fylde mange tusind gigabyte. Jeg tog 200 videoer, men det er jo så 800 gigabyte jo. Så der skal være nogle penge i banken også næste gang, jeg skal have sådan en. Jeg skal have sådan en igen til 900 kroner sådan en her. Jeg skal have en igen om ikke så lang tid. Så. Så det er noget, der kommer til at tage lang tid. Men altså, prøv at komme bare betale her i juli. Så beholder de der 1400, der er tilbage, beholdt med banken. Og så tager til Lidl på lørdag. Tager til Lidl på lørdag. Så må jeg så bare løbe tør på cola. Må løbe tør på cola. Så det er det, vi gør, så nu vil jeg læse om romeriet. Så må vente på det i morgen, må vente til det bliver onsdag.